oplever den, som om, at vi sidder på kampen i hvert fald de første 60 minutter, så virker det som om, at AGF de kommer lidt mere med i kampen til sidst. Og, ja, så scorer de jo til det, der bitter for dem, at vi så scorer i nærmest i overtiden. Hvis vi ser over hele kampen, synes jeg, det er okay, vi vandt. Du har jo haft et ben i lejren i AGF i mange år. Hvordan har du det egentlig med at slå din gamle klub ud? Jeg har det okay med. Jeg tror heller ikke, at de har det specielt dårligt med, at jeg var med til at slå dem ud. Altså, jeg tror, de tænker meget mere på deres første divisionskampe frem for den her pokalkamp. Det har for dem sikkert bare været en ekstra mulighed for at kunne måle som et tastligehold. Og så tror jeg, de ligger alle deres fokus på deres næste kamp over i HIK. Hvor godt synes du, de står i forhold til SAS-ligaen? Ja, men det synes jeg ikke, at man skal bekymre sig meget om. Man skal mere bekymre sig om, hvor godt står de i forhold til første division. Der synes jeg, med det hold, de har her, der synes jeg helt klart, at de skal kunne gå igennem og så komme op i SAS-ligaen med det hold her i hvert fald. Hvis de leverer samme mandfolkens præstation og fighterindsats som i dag.